Jeg tror allerede, EU er blevet velstort. Det er i hvert fald ikke en ambition for Dansk Folkeparti, at vi skal være meget større. Altså, hvis man ser på, hvilke lande, der kunne indtræde i EU, så er det vel lande som Norge, Island og Schweiz. Jeg tror ikke, der er nogen af dem, der er synderligt interesseret. Og så som sagt, altså, på et eller andet tidspunkt Serbien, men der er jo mange år til. Og de resterende lande på Vestbalkan, de ser jeg simpelthen ikke som en del af Europa. Altså, i min optik, så er det rester af den osmanniske invasion, og i virkeligheden noget, som ikke rigtig hører til inden for den europæiske kulturkreds. Selvfølgelig kan man også tage Montenegro med, men det er så også det.